Hej Vikings. I dag har vi en gæst med. Tada! Og vi vil lave en skit challenge. Hey. Skit challenge. Og jeg hedder Victor. Den grønne. I kender mig sikkert allerede. Okay, reglen det er bare, at man trækker et nummer herfra. Ja. Så trækker man det er så nummer 9, kan jeg se. Ja, helt klart. Du kan sgu ikke se. Jeg kan ikke se det. Nej, men 9 det er remoulade. Det er Så derfor så skal vi spise remoulade. Men nu vil jeg lige vise, hvad det er. Vi har nogle meget stærke chilipølser. 2 gange 125 gram. Det er rigtig meget. Og så har vi Lurpak smørbar. Det kan jeg nok ikke se. Jo, det er Lurpak smørbar. Mørk pålægschokolade fra Mr. Choc. Vaniljesukker. Curry madras. Et eller andet madras. Citronsaft fra frisk pressede citroner. Så har vi remoulade. Nej, det er tomat ketchup fra Beauvais. Remoulade, let remoulade. Og så har vi højdepunktet i dag. Rema 1000's helt egen hjemmelavet mayonnaise. Nu skal vi være helt sikre på, at vi ikke forbrænder os selv. Så nu tager vi lige dem her på. Asian Kitchen chili sauce. Sød chili sauce. Vi har de her til at spille ud i, skal lige ses. Ja, jordbærmarmelade, det jeg går efter. Og det vi helst vil undgå, sød fransk sennep. Disse skyr med kun 0, jeg ved ikke om I kan se det, men 0,2% fedt. Også kokos. Alexander, sig stille, jeg prøver at vise noget her. Og vi har kokos. Okay. Nej! Jeg starter med at tage et nummer. Ja, Okay, jeg går ikke starte med, men jeg går lidt tid. Okay, er I klar? Ja. Nummer 5. Nej. Ja! Vaniljesukker! Nej! Det er så heldigt. Smager det godt? Smager det godt? Helt vildt. Nummer 10. Ja! Det er jordbærmarmelade. Fuck, mand. Det er fordi, der er min lykkeamulet med. Hvor er snød? Så er dig. Den er da godt i tid. Ja, Så fjern. lidt sejt ud, ja. Okay, nu tager jeg det var en. Den smager dejligt. Den her, jeg 14. Nummer 14. 14. Kokos! Jeg Han var så heldig, han var. Jeg vil Hvor gerne snød? Der begynder snart at komme noget mega slemt noget, tror jeg. Ja, nu har vi alle tre fået Hvor var en. lige meget? Okay, jeg tager lige en. Okay, nummer... Kom nu, Alexander. Okay. Vi har ikke hele en. Nummer 12. Ja, det er citronsaft. Nej, det smager. Og det var frisk presset fra Rema 1000. Er I klar? Han ryster helt, han er virkelig bange. Det er surt. Ja, du har en pose her, Alexander. Nikolaj, jeg har stadig ikke fået den der pose. Nej! Glem det, jeg Tag nu en. Okay, jeg har en. Så hold den lige, ikke? Jeg kan se, det er et eller andet skidt tal, det her. Fordi der står et eller andet. Pro-løn. Nummer 1! Nej! Ja, jeg fik chilipølsen. Jeg er heldig. Den smager mega godt. Nej, nu fik jeg noget sender på mig. Så er det der. Skal du ikke lige sige det der sender mig? Okay. Hvad for et nummer har vi her? Hvad for et nummer har vi Ikke her? nummer 4. Ikke nummer 2. Nej. Nummer Ikke 2. nummer 2. Ikke nummer 2. Ikke nummer 2. Ikke nummer 2. 11! Ja, nej. Hvad hedder vi det? Det skyr. Det skyr. Lav. Prøv lige at vise dem det. Prøv lige at vise dem det. Prøv lige at vise dem det. Ligner sådan en klat. Ligner sådan noget. Det ligner. Ved du, hvad det ligner? Det ligner sådan noget gammelt rødden. Okay, gå væk. Okay. Det der hvidlund, der er det ikke. Nå, det er rødden. Hey, Alex, det skal jo også lige... Ja. Okay. Han er ude på toilettet. Okay, vi får nummer... Tobi! Yes! Nej! Han fik
er så bange. Prøv lige at se, hvor han ryster. Kom nu, Erik. Jeg smager det af. Fuck, det er klart. Nej, det. Kan du ikke? Nej, brug vand. Det var ikke helt sygt. For Nick. Har du Kan du godt lide selv? Nej, det ved jeg ikke. Nummer 9. Nej, det er 6, det der. Nej, Det er 6. Jo, der er også 3 under her. det er smør. Ej, Hvorfor? Ja! Det er ikke smør, jeg hader smør. Nej, jeg kan faktisk godt lide det bare. Sid ned, sid ned. Kan du bare nu? Nej, nu kommer flyvemaskinen. Så dårligt kan det ikke smage. Okay, jeg har taget et nummer. Det er min tur nu. Jeg er Victor, du er klam. Ja. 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 Hvad så du der? Okay. Nej. Ja, mand. Jeg har fået nummer 4. Kaching! Nej! Nej, venner. Mørk chokolade. Mørk pålægschokolade. Der er kun dårlige tilbage nu. Der er kun dårlige tilbage. Jeg føler bare, at vi kan stoppe det der smør. Okay, der er kun dårlige tilbage nu. Hvad skal vi have? Jeg kunne spille ud en. Jeg er i gang med dem. Vi skal tage. Er du klar? Nej. Nummer 9. 9 remoulade. Han fik remoulade, og det er let remoulade, skal det siges. Det betyder, at der ikke er helt så meget. Jeg ved ikke helt, om det er fedt, eller hvad det er. Jeg klarer den uden at spille ud i låget. Nej, det gør jeg ikke. Det ser godt ud. Ja, okay. Vi går bare ud af. Godt fået. Det kan bare være dårligt. Det er lige meget. 3. Nej, det er Kai. Jeg skal altså lige have nu. Kom nu, Victor. Kom nu for helvede. Victor, kom nu tilbage. Kom nu. Han klarer det. Er du klar? Bare gå ud på toilettet, hvis du ikke kan klare det. Hvis du ikke kan. Okay. Hvad skal jeg have? Jeg skal... Ja, hvis jeg får mig lidt vand. Sig. Det smager skidt, det der. Hvad nu var det? Ketchup. Det er den eneste, man kan holde lidt ud. Okay, der er 2 tilbage. Og det er mayonnaise og så noget chili sauce. Jeg håber, du får chili sauce. Jeg gør. Vi ser, hvad jeg får. Hey, jeg viser jer det først. De må ikke se, nej, du skal gå. Det skal være chili sauce. Men jeg ser ud til at vinde lige nu. I er de første, der får lov til at se det. Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, jeg kigger om 3, 2, 1. 13 chili sauce. Ja! Det er fandme grimt, du er. Det er simpelthen min omelet. Men se den er. Så er det Og det er jo sød chili sauce fra et eller andet udlandsk land. Spis det nu. Det er ikke så svært. Få den nu ned. Det er lidt stærkt i starten, er det ikke? Så får jeg mayonnaise. Jeg har kun spillet 2. Men prøv lige at se, hvor det er klamt. Spændingen kommer. Nej, hvor er det klamt. Og der er også lidt ketchup med. Nej, så er det ikke godt. Kom nu, hurtigt. Kom nu. Mayonnaise, kan du holde? Kan du holde? Kom nu, Victor. Victor. Kan du holde? Ej, der er ikke nu. Ej, den kan lave. Jeg holder den. Husk at subscribe og like videoen og sådan lidt. 10 likes for en episode mere med Victor. Hej hej. Okay.